Sag mir, was es da zu grinsen gibt. Die Titanic singt, die Band spielt ihr allerletztes Lied. Wirf mal einen Blick auf. Så er der igen gamle elevfest på Grundtvigs Højskole. I år der er temaet Murens fald. Så vi skriver 1989, og hvad er mere oplagt end at komme som Nina Hagen, tysk punksangerinde. Jeg har tænkt mig sådan i aften at stille et lille småfilosofisk spørgsmål om der i dag er nogle mure, der trænger til at blive revet ned mere end andre, eller om vi bare er ved at bygge nye mure op. The wall between, like, well, you know, like some people have way too much money that they don't really need, and other people, they don't have that much. It's solid wall that really needs to got. Yeah, people need to like start breaking that down quite right now. Muren mellem det du kan og det du vil. Vi er nødt til at arbejde lidt på og få tro lidt mere på alt det vi kan, så vi kan opnå de ting. Jeg vil gerne nedbryde den fiktive mur, som underviserne har lagt mellem elever og undervisere som værende de voksne og børnene. Det findes ikke, jeg vil gerne nedbryde. Jeg vil gerne bryde muren ned mellem det gode og det dårlige svar. Jeg synes måske nogle gange, der er sådan lidt mur mellem kolleger, især mandlige kvindelige kolleger. Jeg kan også være med til at snakke om aktier og Nietzsche og hårde hvidevarer, eller hvad fanden I snakker om? Nå, jeg tror, jeg smutter op og snakker med Jacob. Okay. Hvad er ligheden mellem Princess Diana og Pink Floyd? De har begge to haft et hit med The Wall. Jeg vil gerne rive muren ned mellem mig selv og min tømmermænd i morgen. Gib's endlich zu. Eigentlich fühlst du.